Vi skal spille Slenderman. Jeg har ikke mistet. Okay, hej. Vi spiller Slenderman, fordi at... Og nu, fordi det er lyst. Ja. Ellers så skider jeg i bussen og skal hjem. Okay. Au. Vi skal samle alle... Okay. Fandt du ud af, hvad vi skal? Okay, ja. Skal vi samle dem? Du kan ikke engang tage den op. Tag den nu op, for helvede. Okay, vi har fået et af de der Run. breve. Og der plejer altid at tagge mig lige så snart jeg har fået 2 af dem. Fuck, der var noget. Var det dig? Nej, bare vent. Lige snart du begynder at ryste, så kan vi godt gå. Så bliver du fanget der. Se, nu kommer han! Ej, nej, den siger en lyd. Hun skal ikke gå ind i træerne. Nu ryster den ikke. Når skam begynder at ryste, ikke også? Og der er noget til nu behind you. Lad mig med kigge bag dig. Oh my god. Okay. Den er lugter lort. Jeg mener, jeg har aldrig nogensinde fået 3 4 før. Fuck. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Jeg vil ikke vide det. Det var lygtepæle. Jeg kan ikke lide lygtepæle. Det kommer bare på lygtepæle. Fuck. Der var ikke engang noget. Kan du høre det? Den begynder at ryste. Jeg kan høre ham. What the fuck are you? You're a little beast. Julie, du skal sgu da vande væk. Det gør jeg sgu da også, mand. Stop nu af. Du var lige langsom. Du går bare ind i alle træerne. Ej, fuck. Lygtepæl. Hvad var det? Der var noget der. Det var en bil. Jamen, så gå ind i bilen. Måske er der noget der. Men jeg kan ikke gå ind i bilen. Jeg har prøvet. Hvorfor kigger du ned? Lad mig kigge ned. Hvorfor slukket? Jeg havde ved at tænke, hvis den slukker. Forklæd, du skal ikke. Han trækker vejret. Til lyden. Du skal sgu da ikke kigge bag med mig. Nej, jeg vender mig. Ja, og det er da stadig det samme, til at kigge bag dig. Og der var det. Det der. Fanden var det der. Hvad stod der? Det ved jeg ikke. Jeg er også ligeglad. Nej, det var. Eller jeg synes slet ikke, det er sjovt det der, men jeg spytter dig i ansigtet næste gang, du gør det. Nej. Nej, så er det også lidt selvundet, hvis det sker, ikke? Gå nu bare ind i huset! Jamen, så kommer jeg, så jeg kommer ud igen, fordi jeg kan ikke gå ud af væggene. Jeg har bare lyst til at smide den, og så bare sige, jeg skal drikke. Det skal du ikke, for så kommer han og drikker. Hvorfor går du ind imellem træerne? Gå på vejen. Jeg har fået 5 papirer! Det er slet ikke sjovt, du har fået 5 papirer, så kommer han jo bare... Og det er så game over. Jeg synes slet ikke, det er sjovt, der står game over. Det prøver jeg ikke. Jeg mener, du skriger lige snart, da han kommer. Det er forkert. Så er det ikke den der bedstemor, du der. Du ryster den igen! Nej! Slenderman, bold mig i numsen, jeg er ligeglad. Jeg spiller det på en Mener iPad, på. ikke? Okay. Vi gider ikke at spille det mere, det kan jeg mærke på min vand, fordi jeg mener, jeg tisser. Okay, nej, jeg tager til den der. Det er ikke vores reaktion. Jo, men jeg har ikke filmet det her stopper. Gør det rigtigt, hva'? Ja, så står der skole her. Ikke slå min ven. Skal vi ikke lege med ild? Kunne det huske, at gå der? Okay.